Hej alle sammen. Så i dag skal vi lave en forsøg, hvor vi viser, hvordan mikroorganismer omdanner sukker til energi i form af kuldioxid og alkohol, som er en vigtig proces i bioenergiproduktion, som f.eks. bioetanol. Til vores forsøg skal vi bruge en plastikflaske, sukker, en tragt, en ballon, noget baggær, en ske og noget vand. Så vi starter med at fylde flasken med ca. 155 ml lunken vand, men man skal huske, at man ikke skal lave vandet for varmt, så det ikke dræber gæren. Efter det tilsætter man omkring 2-3 spiseskefulde sukker i flasken. Sukkeret fungerer som næring for gæren, så den kan gennemgå gæringsprocessen. Efter man har tilsat noget sukker, tilsætter man en lille teskefuld gær, altså omkring 5 gram. Gær er en mikroorganisme, der spiser sukkeret og producerer gas, hvilket er CO2, og alkohol som affaldsprodukter. Efter man har tilsat gær, sukker og vand, sætter man en ballon fast over flaskens åbning, og man skal sørge for, at ballonen sidder godt fast, så den ikke falder af. Lad flasken stå i et varmt sted i ca. 1 døgn. Gæren vil begynde at arbejde og danne sukker til CO2 og etanol. Efter noget stykke tid vil man kunne begynde at se ballonen pustes op, da CO2 produceres under gæringsprocessen. Dette er et resultat af mikroorganismens metabolisme. Så det vi gør nu, det er, at vi tænder et stearinlys. Og nu skal vi så have ballonen af flasken. Men vi skal huske, at der er både gas i vandet og i flasken. Så nu tager vi flasken, altså ballonen, af. Og det skal vi gøre forsigtigt, for vi skal passe på, at gassen ikke rører af, mens vi tager ballonen ud. Og så sætter vi et lille dråbe vand ned i stearinlyset. Så holder vi fast på ballonen og lufter noget gas ud af den. Om det her proces skal man gøre langsomt. Og så efter noget stykke tid kan man se, at ilden er blevet slukket. Og så bagefter så sætter man ild til en pind og prøver at sætte ild til stearinlysen. Men hvad sker der der? Det kan man ikke. Og grunden til, at vi ikke kan tænde ild til stearinlysen, er, at vi har lavet kuldioxid ud af gær og sukker. Og det kan man, fordi bakterierne i gæren, når de får sukker, så begynder de at spise, ligesom når os mennesker spiser. Og så brutter de CO2 ud. Og her på den her ildslukke kan vi se, at den holder kuldioxid, hvilket også er det, vi har lavet.